er din kniv, som jeg ser foran mig. Håndtaget mod min hånd. Kom. Lad mig gribe dig. Jeg har dig ikke. Og alligevel ser jeg dig stadig. Men du er et fatalt syn. Fornuftig til følelsen som til syne. Eller er du blot en dolk i sindet? En falsk skabelse, som forløber sig for varmen, undertrykt af min hjerne. Hej. Hej. Er der noget galt? Sorry. Prøv at komme med. Jeg troede ikke imod dig nok. Tak. Kom, lad os gå en tur. Jeg hedder Rasmus, og jeg arbejder nede i slagterbutikken nede i byen. Ligesom min far, og hans far gjorde det. Altså, det var selvfølgelig et selvfølge, at jeg skulle være en del af foretagendet. Men altså, det er ikke fordi, jeg ikke kan lide at være slagter. Altså, det kan jeg godt. Jeg er også rimelig god til det. Jeg tror faktisk, jeg kan slagte 10-15 grise på en dag. Hvad er din historie? Og nu føler jeg bare, at jeg ikke er god til noget. Det tror jeg så ikke på. Prøv at se din arm. Den ligner en perfekt skåret ribbesteg.